Denne leg er med til at lære børnene om kroppens positioner. En finder en position, mens makkeren har lukket øjne. Nu skal makkeren aflæse og herefter lave et spejl, før spændingen bliver aflyst og legen bytter rundt. En udvikling kan være at sætte rammer for børnene. Øvelsen skal være på gulvet. Der skal være en ben og en arm på gulvet osv.